Så skal vi i gang med at kigge på en match til 17 point mellem Carsten Bredahl, det er mig, og Marcin Foldager, en af de skrappe drenge fra Lødigt. Kampen er en match i XG Masters, det vil sige analysen tæller 2 point, og resultatet af matchen tæller 1 point. Og det endelige resultat kan man se her, sådan nogenlunde, den er stadig ved at rulle på den. Det er ikke så interessant med selve resultatet. Det, der er interessant, det er processen undervejs. Så lad os komme i gang og kigge på det. Skide se, om alting er sat rigtigt op. Det ser sådan ud. Vi skal i gang. Godt. Well spoken. Jeg skal vide, hvad der dukker op af finurligheder undervejs her. Der kommer altid noget, det ved man. Stillinger, man ikke forstår. Ja, det bliver tungt. 6-5, et lille overplay, men ganske udmærket. Mod et slot skal man som regel selv slotte på de her beslutninger. Tanken er ikke, at jeg byder ind på hver evig eneste træk. Det giver ikke mening. Men hvis der er et eller andet, jeg ikke selv forstår, eller måske man kan bruge til noget, så kommer der lige en lille kvik bemærkning. 6-4 her, meget stærkt spillet. Og lave 9, og dermed give flere numre. Men til gengæld laver man et værdifuldt prime-punkt herovre i ydre hjemland. Giver sig selv lidt. Jeg vil kalde det et panik-hit. Videre ved at udvikle. Så kommer der en stilling, hvor der faktisk er makkeluser i. Og lige præcis i XG Masters skal man jo altid stoppe op og kigge. Det ender med, at Marcin ikke dobler. Så jeg spoler lidt. 4-2. Ind på det høje punkt og duplikerer 4 og 2'er. Det er meget fornuftigt. Jeg vil sige, at 5'eren giver sig selv. Der laver man lidt punktet. Næsten ikke får mig selv til at lave 3-punktet. Jeg kiggede på den. Efterlader en akavet stilling med 3 skyder på båden og ikke rigtig noget at arbejde med. Humlen ved at have slottet et punktet, altså sat et blot på den. Humlen er nogle gange, at man er nødt til at lave skidtet ved førstkommende lejlighed. Derfor skal man overveje tit, om en brik skal dernede stå. Men jeg ender med at spille den rigtige. Får en lille no-double, som bliver taget, og så starter potentielt ballade. 21% gammons. Der er altid mange gammons i sådan nogle stillinger. En svær 6-1'er. Som regel er det korrekt at sætte den ud på 18-punktet, altså herud. Jeg synes bare, hvis jeg sætter den derud, at jeg tæver mange flere gammons. 25% aktuelt, men det vidste jeg jo ikke. Jeg synes bare, at jeg tager flere gammons, og det virker ikke som om, jeg vinder ret mange flere spil. Og det er også rimelig korrekt. Så alternativet for mig, det var faktisk at spille den dårligste variant. Jeg ender med at spille til 2-punktet. Den hopper vi videre fra, sådan der. Og så kommer der en 6-4. /21/11 er den rigtige model. 2-punktet er okay, bare lidt farligt. Der kan ske sådan noget som 4-2, 2-1, pass 1, pass 2, pass 4. Der er for mange lækker 4-3'er.
ind og spiller sikkerhed. Og så det, man kalder for en joker. Ja, det er en lille dobling. Det blev ikke engang overvejet, og det er jo en fejl i sig selv, ikke at overveje den. Endnu en mini-joker. ...75% gevinster. To tredjedel af dem, det er gammons. Et overdrevent easy pass for hvid. Og faktisk en too good to double for sort. Så efter game nummer 1. Har vi faktisk ikke spillet særlig godt. Men det var også vores dårligste game. Stort set. Ja. Sådan der. 5-2. Hvad skete der? Der. 4-3. Det er vist en skønhedsfejl, så vil jeg huske. Ja, en ligegyldig skønhedsfejl. Som altid kan man se analysen ude i venstre side. Jeg kommer et stærkt træk. Der skal nok være nogen, der er fristet at lave topunktet. Men topunktet arbejder ikke særlig godt sammen med de tre brikker, der vil stå på otpunktet. Og sort har nogle etter, der spiller godt allerede. 3-1 og dobbelt 1. Måske endda 4-1. Så de er jo duplikeret. Pas 5. Og pas 6 var det før, det vil sige, nu bliver det til et løbespil, hvor sort pludselig er foran, på trods af, at han er blevet ramt. Det er en lidt svær pas 5'er, fordi man har ikke lyst til at fjerne det der lige punkt, som primer de to brikker hernede. På den anden side, så er det jo også et punkt i primen. Og spole lige et der. 3-1. Ikke flere blots. Farligt, men godt spillet. Klart rigtigt. Prøver at avancere positionen. Ved at tage en lille chance.
Så skal der laves en 5'er eller dobbelt 2. Ellers er stillingen et pas. Og det er et pas, fordi ræset er væk. Der er blot i outfield. Man er strippet. Og man er sandsynligvis på baren bag en 5'er spærre med et øjeblik. Der er ganske få numre, der ikke laver det punkt. Den blev taget, og der blev rullet et af punkterne, eller et af numrene, som ikke laver punkt, og så må man lave et ringepunkt. Det handler om for sort nu, det er at forstå, at det her det er et løbespil. Det er ikke kan man go, det er ikke noget, det er bare et løb. Det kunne være fristende at spille 22-14, men man ønsker bare ikke at blive ramt på de 5'ere. Så jeg spolede igen, det gør jeg indimellem, så sparer jeg nogle sekunder. 6-2 spiller sig selv. Sekseren skal ud, og så sidder man og kigger efter, om man kan duplikere noget. Ja, det har faktisk været den rigtige etter. Og så leder efter sekseren. Men sort vil gerne duplikere de træer, som samtidig spiller godt herover, så de spiller godt over det hele, ikke? Det er både træer og fire. Botten siger, at det er en smagsag. Det er fristende at spille 2 ned fra midtpunktet af. Men så efterlader man 6-2 og 6-3, 6-4 og 6-6, og det er måske for mange, hvis man så også har 3 blots. Så det endte med at blive den lidt mere tørre. Ræstrækket, som vinder flere spil. Lidt færre gammons. Yep, 9-punktet skal ikke laves her. Det giver ikke mening at lave 9-punktet. Så spole, 6-1, 5-4. Herfra sker der faktisk ikke rigtig noget i spillet mere. Jeg lader rullene stå som dokumentation for, at der er tastet korrekt ind. Men det er et godt tidspunkt lige at hente en kop kaffe på. Eller spole frem til næste game.
okay, der sker mere. Men det forandrer ikke noget på at sort vinder 2 point. Selvfølgelig for sagt, forkert sagt, der ikke sker mere. Der er faktisk lidt at lære her, beklager. Man kunne jo godt, hvis man panikkede fuldstændig, kunne man jo godt hitte. Det er virkelig åbenlyst forkert at hitte. Det handler om, det er nok, at man ikke sætter brikken ud i outfield. Den skal ikke derud nok. Og så er der jo sådan set kun to at vælge mellem, den fleksible og den forkerte. Så udlågsmetoden. Pludselig er der faktisk kommet lidt gammon ind i stillingen. 19%. Nede i 11. Og nede i 5. Og her kan man godt lige strække benene. Eller spole frem. Nu sker der ikke mere. Det var det, jeg mente før. Beklager. Sådan der. Og sådan der. Og næste game, der fik hvid. 6-2 i åbningen. Og når man er bagud, så er den faktisk god nok at lave et punkt i bordet. Og dobbelt 6, så ved man, at knolden sidder løs. Borderline doubling, kæmpe take. 1 af 2 og 3 er farlige, og lidt med pas 4 og 5 løbespillet. Den kan da ikke blive tænkt længe over. Skal lige til efter. Nå, ja, den tager vi. 2-1, så er det noget med 1 af 3 og 4. 4-3. Man kan lave anker, hvilket er rigtigt ved nogle match scores. Ikke så tidligt i kampen, men hvis man er meget gammelfølsom senere i kampen, så er det rigtigt at lave et anker der. Ja. Her kommer en lille en. Det er for stort og helt løs, når man er strippet fuldstændig. Men tanken er god nok. Bedre bord. Gammon go.
den 6'er var svær. Det viser sig åbenbart, at det er et godt tidspunkt at begrave på. Overrasker mig lidt. Den her pas 3'er skal man kigge lidt længe på. Den giver lidt sig selv, når man kigger på den. At man får bragt to brikker frem og kigger på det 15 punkt her, for at have kontrol med den her over. 3-2 angriber man i nød mere end af lyst. Man er simpelthen nødt til at fjerne hvid den ene terning, så ikke man får en close-out i hovedet på et rul. Et 6, og så er vi faktisk ude i det løbespil. Og derfor skal den her pas 3'er, den første 1'er, skal spilles til ace. Hvid skal væk dernede fra. Tipunktet virker oplagt. Ja, det er den rigtige. Der skulle man have slået på uret. Men i stedet for, så ender jeg med at finde sådan en der. Som gør det hele lidt mere spændende. Jeg trykker. Det. Og 4-2. Det er et løbespil. Ja. Efter trækket, så stopper sort op og tæller pips. Jeg har en følelse af, at det skulle være sket for længe siden. Men måske det bare var en forsikring om at tælle igen. Opdager man faktisk er en anelse bagud i ræset. Otte pips nede før trækket, så må man jo være otte pips oppe efter trækket. Rimelig vigtigt at holde running pip count i de her stillinger, for at vide, hvornår man skal bryde og hvornår man skal blive. Og ikke mindst dobbelt at tage. 6-2.
Kast 3. Typisk i de her stillinger, så det ikke er værd at bruge ret meget tid på at finde det rigtige. Alle kandidaterne ligger inden for tusindedel fra hinanden. Her kan man se det igen. En tusindedel på de to første, tre første, så er der fem tusindedel på den nummer fire. Bare spil det, der er pænest. Pænest er ofte bedst. Hvis man er den utålmodige type, så er det her også et spil, man kan slide lidt henover. Der bliver rullet jævnt almindeligt. Der kommer ikke noget cube action, og hvid vinder bare 2 point. Som tidligere nævnt, lader jeg altid rullende stå som dokumentation på, at der er blevet rykket og tastet rigtigt. Game 3, Bredal PR49, Follager PR41, spiller sig selv. Der er en reel valgmulighed. Man kan sige, at chancen for at ramme den rigtige, den er jo 50-50, plus minus evner og talent, hvilket ikke rigtig strakte i mit tilfælde her. Jeg skulle bare lade 4-punktet.
der sådan en reelt beslutning. Lige løbespil. Man er nødt til at stikke blotter ud. Man kan ikke stakke på 6-punktet. Så kan man sige, at 4'erne er duplikeret i forvejen. 4 for hvid laver punkt, og 4 hitter. Det der bear-offs for den her kamp, den garanterer for, at der kommer noget mere spændende lige i senere i kampen. Hele kampen bliver faktisk afgjort på det. Så det er værd at vende på. Eller spole frem til. Ja, det lader til, at computeren siger, at det er fuldstændig gyldigt. Godt træk at lave 4-punktet. Det aktiverer brikkerne på 11-punktet, som bildes. 5-1. Fristen er at kigge på, om man skal lave en double tiger, men det er lidt overplay i den her stilling med 4 blots og det hele. Alt for hvid, det virker. Især dobbelthittene virker. Og ræset er relativt tæt, for ikke at sige 100% lige, hvis hvid kunne undgå at ramme noget næste gang. Ja, det er en dobbelt blunder og dobbelt. Lige race. Man skal ramme noget først. Her kommer der et mestertræk. Hvordan spiller I 6-4? Det her er min foretrukne, der blev spillet der. Computeren siger marginalt, at man skal spille til 14 og lave og 9, men... Det er for at duplikere to ord, selvfølgelig. Jeg kan godt lide den anden. Seks, tre. En er hit. Skal man hit, eller skal man spille over? Hit, eller spille til 11? 11-punktet er det her punkt. Men tanken om de der 5 brikker på 6-punktet, der ikke laver noget, fik mig til at hit. Faktisk ligegyldigt, siger computeren, men det ved man jo ikke. Igen, når man slotter et dybt punkt, så skal man også lave det.
igen lidt tidligt med en kub. Ræset er lige. Tre mand tilbage mod to tilbage. Der skal ske det, som jeg kalder for en udvikling, inden man bliver fristet. Nipunktet, det er jo faktisk en udvikling. Og så kommer der en her, som jeg ved, jeg kiggede på den, men jeg forstod åbenbart ikke helt, skal vi sige, alvoren. Sort er ikke i fare for at blive blitzet eller lukket ude eller noget som helst. Så det rigtige, det er at gå ind på etteren og spille træeren frem til 20-punktet. Ved at lave det punkt, så accepterer man jo, at man allerede er primet. Så jeg har faktisk to brikker låst her, og to brikker låst her, og et strimmet punkt herude. Og sekserne spiller meget skidt herfra og ned. Det er tankeprocessen, der er forkert. Og den koster også 1,5 blunder. Den rigtige etter, det er at give to af skuddet. Man kan lige så godt udnytte, at man har nogle anker, og så sætte brikkerne, hvor du vil have dem. Det er et overplay. Jeg skal lige se, hvad der skete der. Der blev dobblet, og der blev taget. Ja. Okay, det gik stærkt. 4-3. Lækkert rull. Godt spillet. Og så kommer der sådan en temptation ting. Vil man hit, vil man ikke hit. Efter hittet, så har vi faktisk kun de to angribere i zonen, så det er ikke så farligt, som det ser ud. Havde der været brikker på 4, 5 eller 6 også, så havde det været noget andet. Hvad for et punkt skal man så lave? Ja, jeg valgte det bedste punkt med minimum shots. Viser at være ligegyldigt. 13-10, det er godt spillet. Umiddelbart kan man jo se, at 9-punktet ved at lave det tæller som et punkt i primen, altså en blokade imod sorts bagerste brikker. Og så er der kun 2-4 tilbage, og de kan kun spilles derovre. Og 5-4. Ja. Ud. Nu. Ikke ødelægge noget prime. Hittet er fristende med den anelse for stort. Der er ikke rigtig en vindestilling. Man må vente på et senere skud, og bordet er bedre.
Sådan der. Det endte med at blive 8-3. 5-4 spiller sikkert. Sådan der, ja. Ligegyldigt 2-1'er. Det rigtige træk viser sig at være lige i punktet. Jeg synes, den er svær at finde over brættet. I DMP skal den ene brik blive stående. Men det her, det er jo ikke DMP. Der er også gammons. Og der er for mange gammons i, at det brikken står. Den der, den er rigtig, hvis det var double match point. Så, hvad skete der så der? Dobbelt 4. Clear. Det rimer. Og herfra har vi endnu et game uden nogen form for dramatik. Der er dog lidt et svært pas 3 undervejs, som bliver fundet. Der kommer der en svær pas 3'er. Der er 3 alvorlige kandidater til den. Den ene der hit og pille af og lave 1-punktet. Det giver en ekstra brik på 1-punktet, som man muligvis ikke ønsker. Det er faktisk den der model. Den næste der spiller 2 for 6 og 2 for 4. Og den, vi ser her,
Det er den rigtige. Men det er vist marginalt. Den der må der være mest skæverne i også. Nærmere ved at sætte skud. Så det er faktisk sidste rull, sort får derovre. Næste gang skal han afsted, så han kan lige så godt løfte blot op med det samme. Og hvad giver skud? 6, 5 og 4 etter. Det er 6 numre. Pas 3, 4, 5 og 6. Så 10 numre. Så ser jeg noget, jeg har glemt. 4-1, og den er misset. Og herfra sker der ikke mere. Game nummer 4. Sort undertegnet spiller 4,6, og forlager spiller flotte 1,5. Altså stort set fejlfrit. Og stillingen bliver 4-4. Mm. 5-1 til sort. Den så vanlige 6-4. Pas 1, og det efterlader en awkward etter, som skal være hvorhenne. Ja, 5 punktet er klart, vil jeg sige. Det ser godt ud. Det er faktisk ligegyldigt, om det er 6-5 eller 8-7. Man skal ikke dobbelthitte. Cube action. Mega borderline. No double. Det er jo fantastisk set. Man skal vente med doble. Mega borderline no double. Seks numre rammer derude. Der kommer en af dem.
Game nummer 5. Fantastisk game. Sort spillede 0,2, og hvid spillede 0,0. Forlager er hvid. Der bliver snakket lidt om tidligere kampe. 5-3. Og 5-3. Ja, vi spolede sniksnakken henover. 2-1. 6-1. Der er ikke noget at spille ud over dobbelthittet. To mand ind. Fint dobling. Ræset er en lille smule ledet, men man kan bare se, at hvid står bare bedst og tror med at lave 4 eller 5 punktet. Og en eksekvering af den trussel vil være en market loser, det vil sige, næste gang vil det være dobbelt pass, og så skal man jo doble nu. Hvid er jo ikke interesseret i at miste sit marked. Den kom der. Take og 4-2, punkt nummer 1 i den fulde prime. Og punkt nummer 2. Og så et lille overplay her med at duplikere etter. Tanken for mig var, at jeg skal efterlade blotter alligevel. Det jeg tænkte ikke over, det var to blotter, ikke så godt som en blotter. Endnu et spil, hvor man roligt kan gå ud af en kaffe, fordi der bliver ikke rigtig... Der sker ikke mere. Her er det åbenbart fristende at hit løs, men det koster 109, altså et stykke over en blunder. Meget dyrt.
så er det bare at få tastet de sidste 20 terningkast ind, som dokumentation for, at det der foregik, det foregik. Så vi er kommet videre med næste game ved 6-4 til hvid. Sådan der, jeg skulle lige aligne med analysen derude. Og med pas 3'eren forsvinder det sidste håb om at vinde noget. Så er der kun et spørgsmål at få rabat. Det vil sige ikke tage gammeren. Jeg har stadig 10% gammeren-stillingen. Nu er der 20. Så er der 13. Sådan går det altså op og ned i backgammon. 2-1 er også en reel beslutning, hvor forlærer med god tankevirksomhed kommer frem til, hvordan han vil stå. Godt spillet. Endnu en, hvor man skal tænke. 1, 2, 3, 4... 6-3, 5-3, akavet 4-3, akavet 3-2. Akavet numre er jo potentielt skudnumre. De er svære at regne med i skudstatistikken, men de findes jo på en eller anden måde i beregningen. Men det er korrekt at gå efter lidt flere gammons og tage en lille chance. Og sort spor er jo ikke skræmmende. Det er nok det, der var udslagsgivende. Ja, 6-3. Den lever lidt. 6-3, så er der 10% gammon 10. Nu er der 7%. Det skal man ikke tænke over brættet. Det er kun fordi, vi har værktøjet til det her. Game nummer 6. Super godt spillet. 1,32. Mod forlagers 0,38. Og så bliver den 5-6. Og 5-6 bliver et klassisk kortspil. Så sort for 3 i åbningen. Hvid splitter på 6-4. Når 5-punktet er lavet, så skal man løbe hele vejen på 6-4. Det rigtige træk, det er at spille til 20. Men dans. En hurtig dobling. Og faktisk viser det sig at være et solid take, men jeg kan altså godt forstå, at den er lidt skræmmende. Der er 1, 2, 3, 4, 5 bælte til zonen til tredje punkt. Der er blot i outfield, og man fører 6-5. En blond, der ikke er dobbelt, og næsten en dobbelt blond, der er pas. Den koster en lille smule på analysen, men... For at sige også, det ved jeg ikke, om man kan passe. Det er jo, jeg synes, altså live, så er det sgu fornuftigt at smide sådan en der. I ikke skal koste det en lille smule.
6-6, det er så kampens næst sidste game. Ja, det er rigtigt. Næst sidste game til 17. Det er et relativt kort game også. Det sidste game bliver til gengæld langt. Der er nogle valgmuligheder. Det er meget nemt at lige løbe dem igennem. Der var en der, og det ser mærkeligt ud. Og så var der en der, og den ser fin ud. Og så er der virkelig faktisk ikke rigtig andet. Ja, men den der bliver domineret af at lave trepunktet. Tit kan man udligne to varianter ved at sige, hvor fint dominerer hvilken. Og så på den måde nedbringe antallet af kandidater til ingenting. Retten 7 eller 11-5. Ved at duplikere 6'er. Ja, det ser åbenlyst ud, men for mig er det ikke åbenlyst. Man kan også godt lave 5-punktet, så jeg synes jo, det er et stærkt spillet. Sekseren der er, firen, den kan hakke og spille til 7, så skal man som regel hakke, især når den er nede i bordet. Pas 3, super rull. Så handler det om at komme ind, ellers så kommer dobbeltterningen. 30 pips forskel i ræset. Der, bum. Åh, det er kun en lille dobling. Over brættet, så var jeg næsten sikker på, at det var et pas også. Jeg tror også, jeg sagde det. Så det var aktuelt meget godt, der ikke blev dobblet. Så havde jeg håbet, at jeg kunne finde frem til tækket, hvis jeg sad og regnede lidt på det. Intuitionen var dobbelt pass, så den koster altså 200 at passe. Helt klart dobling. Der blev rullet. 5-4, det er et rigtig godt nummer. Og så bliver der danset igen. Og så er det et stensikkert pass. Hvor jeg oven i købet var så cocky at nævne, at den måske var for god til at doble der. Og dermed ville analysen forsvinde. Kommer der. Sidste game. Det ved vi ikke. Det er kun os, der ved det nu. Der bliver generelt snakket for meget i den kamp, og det går lidt ud over PR'en. Til gengæld så hyggen, den stiger et niveau. Det er en meget god investering generelt. Dobbelt 6. 2 mand i luften. Ja. Ind med to mand, ellers kunne man godt skabe et dobbelt der. Og lad os se, nu er det så en borderline no double. Bemærk, at når man skal runde noget vigtigt, så bliver der altid rystet en lille smule hårdere end normalt. Tæller helt klart for at bruge en baffelbox. Situationen er den, at der er 36 pips til forskel i hvids favør, så det gør ikke så meget, om sort bliver ramt eller ej. Han har et holding game, og der er faktisk ikke nogen etter, der spiller. Det er en lille dobling, eller en lille no-double. Den bliver taget selvfølgelig. Det er en skorbetinget no-double. Jeg vil nok kunne bare vurdere, at man skulle hit noget, og så doble bagefter. 5-4. Det er altså ubehageligt at lave et punktet. Men omvendt, så er der jo gammon i, hvis man lader den stå.
Så kommer der en lærerig pastor. Det er ikke fordi, den bliver spillet meget forkert. Det er mere tanken om, at lavnipunktet er tematisk. Og der er ikke rigtig nogen træer, der hitter. Måske 3-6, det er ikke engang sikker på. Nej, der er ikke nogen træer, der hitter ud over dobbelt træ. Og et 11-punkt, som det aktuelle, det skal jo clears igen. Og når det skal clears, så bliver det formodentlig mod et stærkere bord for sort. Lige nu spiller sort faktisk bare safe. Jeg kan gerne undgå at tage gammons. Og så kommer der en 6-5'er, som kan hitte og dække. Men det efterlader 1'er og 3'er og 6'er for baren, altså rigtig, rigtig mange. Det er 27 minus nogen, det er måske en 18-19-20 nummer, der rammer retur. Jeg husker, at bemærkningen over brættet. Undskyld, den var, at en af de to er så forkert, så den koster 200, altså en dobbelt blunder. Men det viser sig, at kanadanerne faktisk ligger inden for en tredjedel af en blunder. Og det rigtige, det er at spille 2 for 8 punktet, altså bevare ankret. It's a waiting game, bare bestående. Men backgammon, det er også tit et spil for folk med kløe i aftrækkerfingeren. Det har man jo altså, når man ser sådan en stilling der, så kan man næsten ikke lade være. Og jeg tænker, hvad er det værste, der kan ske? Tage 4 point, 6-11. Hvad er det bedste, der kan ske? Jamen, det er, man får så at vide til at danse, og måske få sendt nogle 4-kub ind på et tidspunkt. Ah, den er svær. Jeg bruger lang tid på den. Og det er nok sådan, at man skal stoppe op og bruge de der 3 minutter. Det er godt givet ud. Især i en turnering, hvor at analysen den tæller mere end resultatet. Så ved man her, der er mulighed for at gøre nillerne. Jeg bruger lang tid på den, så jeg tillader mig lige at... Nå, du er tæt på, okay. 6-3, så kommer den. Så skal man forsvare sig, ellers tæver man gammeren. Godt forsvar. Ren lotto. Hvid skal ind. 1,0 kan man se herude. Det betyder, det er et pas. Og det er faktisk kampens største fejl. For at være ærlig, sad jeg og kiggede lidt på, om... Altså, der er jo 3 scenarier. Den er ikke god nok, den er god nok, eller den er for god. Og jeg kiggede på alle sammen, og kunne godt se, at den er i hvert fald ikke for god. Det er 100% sikkert. Der er 3 åbne punkter, og sort kan ikke bare gå ind og slå løs på, det kan godt, 2-1 og sådan noget, det er man nødt til. Men det betyder så, at hvid også vinder gammons. Men det er sådan en 70-30, hvor der er 70 gevinster og 30 gammons. Jeg er overrasket over, at passet er så stort. Jeg havde en følelse over brættet, at det var et lille pas. Den blev taget, der blev rullet 4-2, der blev rykket forkert, og det blev opdaget. Sådan. Puh, ja. Jeg havde ikke helt fokus der. 5-4, hvad nu? Jeg ved ikke, om man kan se det for sig. Man kan næsten hit, hvor det passer en. Man kan lave et punkt. Hvis man laver punktet her på 11, så vil man være nødt til at spille 6-2. Noget vi har lært i gammeren, så er det, at døde brikker skal undgås for enhver pris. Men selvfølgelig ikke for enhver pris, men her er det åbenbart åbenlyst, at den skal begraves. Det blødte den også.
Og der er jo ikke nogen af spillerne, der her ved, at det bliver sidste game. Ja, man skal blive tilbage. Generelt i et ræs, når man er bagud, skal man blive tilbage. Og men meget marginalt her. Skal der hittes, så skal brikken også sættes videre ind på trepunktet. Og det er der altså ikke nogen, der spiller. Det koster ikke ret meget, men det virker jo fuldkommen gak at sætte to blot frivillige slag. Den der er totalt vanvittig. 2'er, 4'er, 6'er. Nej, det kan man se. Stopper med at tælle undervejs. Og ender simpelthen ved at spille. Ja, det er den rigtige. Det er den næst rigtigste. Det er det bedste hit, det der er ment. Og det der, det er den næst rigtigste. Det danske sprog er svært. Der. Men hvorfor efterlade et frivilligt skud? Purity? Måske. Så nu har sort sat to brikker ned på kirkegården. Så er det god af hvids timing heller ikke. Så det kan være, at sort er heldig at hvid må opgive midtpunktet. En pas 2, hvor alle kandidaterne ligger inden for 0,020. Jeg har før omtalt pas 2 som værende det sværeste rulle i backgammon. For at lade fandt den rigtige, det er godt spillet. 4-2. Der er simpelthen nødt til at stjæle lidt pips, risikere de 7 numre for baren, der rammer. Så har vi et holding game med en 16 pips lead. Kan det være rigtigt? 105? Nej, det er 11-5. Jo, det er 16. Og så ved vi, at når det er mellem 15 og 20, så vinder hvid omkring en tredjedel af spillene. Og det er jo dejligt at vide som hvid. 4-2. Ja, det er rigtigt. Det er at give 8'erne. Det er jo kun 5-3 og 6-2. Og det er forkerte. Marginalt, men alligevel tematisk. Man laver et 11-punkt, man gerne vil clear igen. Og så er der selvfølgelig den helt tåbelige, som jeg efterhånden er blevet vant til i det spil her. Det er at sætte endnu en mand på kirkegården. Super safe. Lidt som at tisse i buksen. Det varmer kun lidt øjeblik, og det koster dig også en blunder. En blunder med en 4-kub, det er dyrt. Pludselig så er hvid klar. Ja, det er rigtigt, det er faktisk at hoppe ud og genere. Fuld kontakt. Ræset er okay. 12 pips. Fuld kontakt. Og gud, det er rigtigt, det er en P, og det vinder også flest gammons. Taber også flest gammons. Den er svær. Det, der egentlig bare lærer i læringen her, det er, at den var ikke med i kandidaterne. For at vide, han så den ikke. Sort vil bare gerne hjem. Stiller sig 7 væk. Og kommer tættere på. Ja, så er det ud. Man kan sige, hvis Hvide har spillet 3-2 ud før, så har han jo været barn nu. Med 6-1, så aktuelt er det jo meget godt.
Kast 3. Hit og løft. Ah, det er for meget. Det er for meget. Ja, hittet vinder 4% Gammons, men tæver 6. Så man bliver faktisk Gammon underdog, hvis man hitter. Meget interessant. Det er usædvanligt. Det rigtige, det er bare at pille dem, men de to skal bare hjem. Bum, og så op med dem. Sådan der. Pipcounten er 9 før rullet, og 21 nu. Pure play. Så starter dramaen. 5-2. Ligner Walk in the Park. Hvem havde drømt om, at den første til at tage en brik af, skulle være hvid? Her kommer der en lektion i Rip them off when you can. Jeg sad og tænkte, hvis jeg nu spiller den der ned, så har jeg kortere tid til mine femmer bliver dårlige, men de skal bare af. Det kan man også regne ud, hvis man bruger en af de der barrel-formler. Så kommer der en cube, som vi kunne sidde og kigge på i meget lang tid. Altså, jeg kan lige trække den her over. Den kan I formodentlig se nu. Det, der er fælles for alle formlerne, det er, at de siger, at den cube er en no-double. Så det er jo faktisk i studie i sig selv i, at formlerne tager fejl. Jeg bruger så den, der hedder Keith, og den siger, at det er et take. Men når sandheden skal frem, så havde jeg faktisk taget Keith'en forkert, og var lige ved at passe den her. Og et pas, det havde kostet 0,119, altså en blunder plus moms. Og det koster rigtig meget på match winning chance i XG Masters. Det kan godt være, at man skal passe den mod en eller anden fisk i Monte Carlo, men man skal i hvert fald ikke passe den i det her format. Så jeg er da glad for, at jeg lige stoppede op og kiggede længere tid på den. Det man også skal tage højde for, det er, når man sidder med en 8-kube i en kamp, der kun har 13 eller 10-11 point at spille om, så kan man redoble til 16 som underdog, når man er bagud. Jeg ikke er specielt lyst til at redoble til 16 med den stak på 6 punktet, men der kunne ske noget. Nå. Jeg kan høre på videoen, jeg sidder og tænker højt. Og hvad andet ord, jeg siger, det er, ikke helt tilfreds med den. Tar. Kun fordi det er fredag. Okay. Kun fordi det er fredag. Sikkert noget fisk, KB. Men okay. Så kommer vi der tidligere hjem. 6-5. 21%. 27% til sort. 21 igen. Bum. 78. Hvem siger, at Gammon har med skilt at gøre? Man skal bare bruge en lockbait på, ja, der er høj nok. 6-2. 80-20 stilling. Og det handler om for sort, det er at genkende. Jeg kan redoble som underdog, og jeg føler mig som favorit. Computeren siger, at det er en lille redobling. Det er jo det er tallet. Det er noget fis, fordi det er en gigantisk redobling. Men computer-wise er det en lille en, fordi chancen for at stillingen udvikler sig negativt er meget lille. Så næste gang er det også en redobling, bare større og så fremdeles. Det der er spørgsmålet, det er tækket jo. Og der har vi igen en interessant lille ting. Alle formlerne siger, det er et pas, og det gør de jo selvfølgelig, fordi det er money game formler. Men take pointet er vel det interessante for hvid her.
Og den tager jeg også lige over her. Jeg ved ikke, om I kan se den, men jeg kan lige læse den op. Hvids take point er 13%. 12,94. 13%. Så det, man kan gøre rent analytisk, det er at sige, okay, det er et pass i money game. Brug en formel. Men hvor stort er passet? Er det et lille pass i money game, så er det jo et stort take i kampen. Og så fremdeles. Interpolering. Det kan ikke forklares på et minut. Det kræver et helt seminar på en time om formler. Der blev i hvert fald korrekt taget. Og så blev festen lidt ødelagt. Med en back-to-back. Og så skal man bare ikke rulle en toer. Og det gør man. Og så er det tak for kampen. Ja, sådan kan det gå nogle gange. Det var hyggeligt, som altid, at spille med forlaget. Og ja, det handler om en positiv log rate i bund og grund. Jeg håber, I kunne få en lille smule ud af kommentarerne. Og husk, hvis der er nogen ting undervejs, man keder sig lidt med, eller man gider se, så kan man bruge piletastaturet på YouTube, højre og venstre, så spoler man frem med 10-20 sekunder ad gangen. Tak for denne gang. Tak, fordi I kiggede med.